Vi har så haft om A til 7, og fagkombinationen var engelsk og samfundsfag og oldtidskundskab. Og gruppen var Jakob, Josefine, Heidi og Daniel. Og det er Heidi og Josefine, der snakker. Og indledning. Man kan sige, at der altid har været en historisk raceforskel mellem de sorte og de hvide, specielt i USA. Og i den kamp har det altid været de sorte, som har været undertrykt, og de hvide, som har haft nogle andre rettigheder. Og borgerrettighedsbevægelsen, anført af Martin Luther King, var med til at sætte fokus på problemet i USA. Og efterfølgende kan man sige, at det multikulturelle samfund i USA har stået over for nogle store udfordringer, fordi USA rigtig gerne vil være kendt som et land, hvor der kan bo rigtig mange forskellige mennesker med forskellige baggrunde og kulturer. Og så har vi så valgt at sætte fokus i Ferguson-sagen, hvor det problem ligesom blev belyst, og efterfølgende er der ligesom kommet meget større fokus på de sortes rettigheder i USA. Ja, og vores problemformulering den lyder på, hvordan kan USA som et multikulturelt samfund undertrykke de sorte i deres retssystem på trods af landets demokratiske baggrund? Og derudfra har vi nogle problemstillinger, som lyder, hvordan bliver de sorte behandlet anderledes i USA's retssystem? Hvordan kan Ferguson-sagen relateres til begrebet medborgerskab? Og hvilke konsekvenser har Ferguson-sagen for demokratiet i USA og verdenssyn på USA som et multikulturelt samfund? Og vores metodiske overvejelser, der har vi blandt andet brugt en kvalitativ metode, og den metode den bruger vi i Obamas tale. Vi bruger den ved den non-fiction analyse, som vi har brugt for at komme ned i hans tale, for at analysere den endnu mere, for at finde ud af, hvordan det kan relateres til medborgerskab. Og fordelen med analysen, det er, at vi kommer dybt ned i talen, og vi fokuserer meget på, hvordan den fremstår, og hvordan hele talen den forløber. Men ulempen det er dog, at vi ser analysen ned over teksten, så der er muligvis nogle ting, vi misser, da vi koncentrerer os for meget om talen. Og så har vi den komparative, og den bruger vi i form af, at vi sammenligner første gang, vi stifter bekendtskab med et medborgerskab, og så hvordan ordet medborgerskab ligesom har ændret sig, og hvad det er til i dag. Og fordelen med denne metode, det er, at vi gør det nemmere at se, hvordan medborgerskab muligvis har ændret sig, og hvordan det ser ud. Og ulempen, det er, at metoden vil give et overordnet syn, altså et meget bredt syn i forhold til, at det der vil være svært at finde en helt konkret svar. Den kvalitative, den har jeg brugt af de statistikker, vi har set på, hvor vi kan analysere og se, hvordan forskellen er på de sorte og de hvide i USA. Og den kvalitative metode gør altså, at vi kan besvare problemstillingerne, og metoden er god til at håndtere talmateriale, hvilket er en fordel for vores opgave. Ulempen for metoden, det er, at hvis alle tallene ikke er repræsentative statistikken, eller hvis statistikken ikke er troværdig. Ja, og så har vi vores første problemstilling, som er det redegørende, som hedder, hvordan bliver de sorte behandlet anderledes i USA's retssystem? Og vi har kigget på basis af nogle statistikker, som vi fik alene, at så ses det tydeligt, at langt flere sorte bliver anholdt og kommer i fængsel grundet stigende tendens til fordom i forhold til sorte i USA. Og så kan man sige, at sorte har i gennemsnit en lavere løn end hvide, og har derfor større udfordringer i forhold til at få sig en uddannelse og udvide sine sociale kapitaler. Og igennem de sidste mange år, så er indkomstkløften mellem sorte og hvide vokset markant. For eksempel igennem vores bilag har vi fundet et citat, der lyder, sorte amerikanere har ikke fået samme andel i den økonomiske vækst, som de hvide har. Og grundet deres manglende ressourcer kan man sige, at sorte blev tvunget ud i kriminalitet og tvunget til at danne ghettoområder, som er meget svært at komme væk fra. Og undersøgelser viser derudover, at en stor del af dem, der sidder på dødsgangen, er sorte. Så fandt vi et citat, der lyder, i bund og grund er amerikanerne stadig cowboys, udover at mange er præget af det gamle testamentes princip om øje for øje og tand for tand, ligger der i cowboy-mentaliteten en dyrkelse af vold. USA er et land, hvor det langt hen ad vejen er accepteret, at vold bekæmpes med vold. Og hvad siger I med det? Og så fandt vi ud af, at der er grundlæggende 3 grunde til de mange dødsdomme i USA. Og den første er ringe juridisk bistand til de anklagede. Og den anden, som vi så har valgt at sætte fokus på, er racisme. Og den tredje er så politisk opportunity for guvernører at vælge en hård linje. Og det er stadig meget diskuteret emne i medierne og i det politiske billede. Ja, og så har vi nummer 2, som var, hvordan kan Ferguson-sagen relateres til begrebet parallelsamfund. Obamas tale, han taler til det amerikanske folk, og afstanden det så Obama og modtageren, det er det amerikanske folk.
Fortælleren det er Obama, altså USA's præsident. Han fortæller det stærke problem om Ferguson, og hvordan det påvirker landet. Han gør folket meget opmærksom på Ferguson-sagen, og at man skal huske, at tingene altså ikke bliver løst via vold, og men at det hjælpes ved fælles værdier. Han refererer til, hvordan raceforskellen har ændret sig igennem tiden, og det ser han på, hvordan han udtaler sig blandt andet, at man kan se, at det har ændret sig i de forskellige år, det er ikke noget, vi kan benægte, og at det er noget, der skal fortsættes. Gentagelsen, det er, at han gentager meget Michael Browns fars ord. Skade andre eller ødelægge ejendommen er ikke svaret, og det refereres til, at man ikke skal bruge vold, der er det, der er fokus på. Derved gentager han også meget Michael Brown og hans familie, og har meget medfølelse med dem. Obama udviser meget respekt for folket via hans tale, og det gør han med meget stærke ord, han bruger, og hans stærke ansigtsudtryk. Altså han får ligesom respekt fra folk via hans ordvalg. Obamas budskab er, at vi skal sætte fokus på problemet, der er i USA omkring Ferguson-sagen. Han siger for eksempel, "Figure out how do we make more progress, and that we can be done. That won't be done by throwing bottles, that won't be done by smashing car windows. Those of you who are watching tonight understand that we are never an excuse of violence." Altså der er hele tiden fokus igennem problemet med, at der ikke skal bruges vold, og vi skal finde andre måder at løse problemet på. Udover det bruger Obama både ethos og pathos, og pathos det bruger han, når han henvender sig til Michael Browns familie og deres tab. Ethos det bruges, når præsidenten han udtaler sig om problemet, da han er en troværdig person for folket, at nogen folk ser op til, så det udtaler meget ethos. Og han henvender sig til sit eget liv, da han siger, "I've witnessed that in my own life", hvilket er en form for ethos. Ud fra talen kan man altså se det problem, der er i det parallelsamfund, på grund af raceforskellen i Ferguson-sagen. Ja, og så har vi vores sidste problemstilling, som er den diskuterende, som lyder, hvilke konsekvenser har Ferguson-sagen for demokratiet i USA og verdenssyn på USA som et multikulturelt samfund? Og så har vi så været inde og trække nogle paralleller til det klassiske græske demokratisk tankegang, hvor man kan ligesom sige, at det kun var de velhavende mænd og folk med høj status, der ligesom fik lov til at have en politisk stemme. Og så fandt vi så et citat herudfra. Det athenske demokrati var et forsamlingsdemokrati. Alle vigtige spørgsmål skulle debatteres i store forsamlinger, og alle beslutninger træffes af mindst flere hundrede og helst flere tusinde folkeforsamlingsdeltagere, nomiteter eller nævninge, som ligesom tager os tilbage til de græske gamle normer. Det var kun mænd og henholdsvis velhavende folk, der havde de der politiske rettigheder. Og derved kan der trækkes tråd fra det gamle græske tankegang og til nutidens amerikanske demokrati, hvor hvide og sorte mennesker har forskellige ressourcer og goder i samfundet. Det vil så sige, at vi sammenligner de hvide med de velhavende fra dengang, og så sammenligner vi de sorte med de ikke så velhavende fra det græske demokrati. Og synet på USA som et multikulturelt samfund har igennem de sidste år ændret sig. Siden 1965 har USA ændret sig fra år til år til at blive en mere multikulturel nation, hvilket også har givet landet nogle flere udfordringer. Og så har vi fundet et citat. "Today, France can no longer claim to be French. Great Britain can no longer enjoy being British. The same goes to Norway, Belgium, Holland, Germany, Austria, Canada and Australia." Som ligesom skal indikere, at man kan ikke bare tænke, okay, jeg har min nation, og det kan jeg bare holde mig med. Man skal ligesom kunne lære at tage imod flere forskellige nationer på en gang, og være dermed et multikulturelt samfund. Og så kan man sige, at Ferguson-sagen ligesom har været med til at kaste lys over USA's gentagne problem vedrørende raceulighed. På grund af situationen er de blevet nødt til at tage emnet en del mere op, fordi det er blevet belyst så meget, både i medierne og på det politiske billede. Og endvidere er det essentielt for den amerikanske befolkning at vise en form for medborgerskab, der skal med til at udvikle landet til et mere velfungerende multikulturelt samfund. Som man også kunne sige dengang i det græske Grækenland, hvor man ligesom blev nødt til at videreudvikle deres demokrati for at gøre det bedre. Ja, og så vil vi så konkludere. Vi kan altså konkludere ud fra statistisk materiale, at der i USA er en konflikt i det multikulturelle samfund.
Sort bliver altså tydeligt behandlet juridisk anderledes og ret arbejdsmæssigt lavere betalt end hvide. Derfor kan man altså stille spørgsmålet ved USA som multikulturelt samfund, og man kan konkludere, at hvis USA fremadrettet vil virke troværdige som verdens politimænd, når man snakker i forhold til lige rettigheder, er det altså nødt til at ændre en situation, f.eks. Ferguson. Obama er dog et eksempel på USA's gennem årtier på vej mod en rigtig retning, fordi for 60 år siden, så havde det altså ikke været muligt at få en sort præsident i USA. På baggrund af det kan vi altså konkludere, at trods stadigvæk forringet forhold for sorte i USA, er der gennem tiden ændret en del grundholdninger til de sorte. Og tager man i forhold til den klassiske græske demokratiske tankegang, handler det i bund og grund om, at det mest velhavende var den, som blev hørt, og den, der havde bedste rettigheder. Ud fra det kan vi konkludere, at USA stadigvæk ikke er helt væk fra den klassiske tankegang, da de hvide stadigvæk er mere velhavende, tydeligere bliver hørt og stadig større rettigheder end de fattige og sorte. Ja, og så har vi perspektivering, hvor vi har perspektiveret til AT1 og AT4. Og AT1, som var en blanding af engelsk og samfundsfag, som handlede om globalt medborgerskab. Og der var målet ligesom at opnå forståelse og erkendelse af, hvad det vil sige at være en god medborger. Der kiggede vi så godt nok kun på Nyborg Gymnasium. Men det kan vi trække paralleller til AT7, som vi har nu, hvor vi ligesom inddrager den demokratiske tankegang fra det græske Athen, fordi det også ligesom handler om, hvad der skal til, før man bliver en god medborger. Og så har vi perspektiveret til AT4, som var engelsk og dansk, som handlede om selvfremstilling i medierne. Og målet med sagen var at arbejde med selvfremstilling i medierne og se, hvordan de kendte agerede i medierne. Og det trækker vi ligesom paralleller til AT7, hvor vi inddrager Obamas tale, og vi ser, hvordan han ligesom agerer i offentligheden, og hvordan han prøver at få befolkningen med på det, han siger. Ja.